Halløjsa, og velkommen til kanalen. I dag der skal vi have pakket den her op, så det håber jeg vil kigge med. Jeg har ikke set den her bil før, så det bliver min første gang, jeg ser den sammen med jer. Så jeg håber, I nyder udpakningen lige så meget, som jeg gør. Lad os komme i gang. Som I kan se på kassen, så er det en Axial, og det er ikke et mærke, jeg er super begejstret for, men nu har de lavet en bil, som jeg synes var interessant, så den synes jeg, vi skal have kigget på. Finde ud af, hvad det er for noget, og se, hvad den kan, om det er noget, der duer. Er der ikke noget med, der er en nemmere måde at gøre det på? Vi prøver lige det her. Sådan. Den er rød på frontsiden, men lad os nu se, om det også er den farve, der er inde i. Den er lidt en anden farve. Så lad os se, om vi kan få den ud af kassen. Først så er der en fin Spektrum radio. Dem har jeg et par stykker af, så dem kender jeg. Det fungerer ganske udmærket. Og så er der noget med, at der har en betydning, når den har en grøn knap. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er, men ellers så skriver jeg det i hvert fald ned under. Og nedenunder her, der gemmer der sig en omgang klistermærker, lidt værktøj og nogle batterier og en manual, så det er super fint. Så er der jo alt, hvad vi skal bruge. Det tager vi nærmere kigge på senere. Lad os se, om vi kan få den her ud. Lad os se, det ikke var det hele. Sådan. Den ser simpelthen sådan her ud. Den tager vi også nærmere at kigge på. Ved første hånds indtryk vil jeg faktisk indrømme, at den er en smule mindre, end jeg havde regnet med, ud fra de billeder, jeg har set. Og farven er også lidt, den er faktisk lidt mørkere, end den der sandfarve, jeg ser på billederne. Hvilket absolut ikke gør mig noget. Det virker ret lækker i undervognen. En smule for tyk olie til min smag. Men lækre støddæmper. Og Proline Super Swampers 120 mm dæk. Og de er ventileret, og de er rigtig klister. Så det er nogle virkelig gode dæk, der er på her. Jeg synes, den er super fed med bur på. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det var en af de ting, der tiltalte mig, at den var lidt anderledes. Og så har jeg egentlig altid godt kunne lide SR5'eren her som model. Men nu skulle det være. Funktioner, den kommer med, er overdrive og dækfunktion. Så det glæder mig til at komme ud og se, om det, hvordan det virker. Jeg har kun en anden Axial i min samling, og det er en Gladiator, og den kommer faktisk med de nøjagtigt samme funktioner.
Så jeg er lidt spændt på, hvordan den her den klarer sig med den kortere hjulbase i forhold til min Gladiator, som jeg er virkelig glad for. Så lad os få kigget lidt nærmere på den her. Vi tager lige et lille kig her på bagsiden af kassen også. Spektrum SLT3 radio. Vi har en Spektrum metalservo. Jeg ved ikke lige, hvor mange kilo den er. Det kan jeg ikke lige huske på stående fod. Jeg skriver det nedenunder. Og så har den en elastisk batteriholder. Eller ja, batteriholder strap. Og den har stålchassis. Den kommer simpelthen med licenseret trailgear, rocksliders og akslerne har de også lavet samarbejde med trailgear. Samt kofangerne, så det er super fedt. Det er med til at gøre den en smule mere skele at kigge på, og det kan jeg godt lide. Det er simpelthen et licenseret Toyota karosse. Det er super fedt. Der er 10% overdrive. Det bliver altså lidt spændende at se, hvordan det fungerer. Og som sagt, hjulene samarbejde med ProLine, Super Swarmers, super lækker dæk, 35 tons brushed motor og en Spektrum 40 amperes vandtæt ESC, og selvfølgelig modtageren her, som er en 5-kanals. Så må ikke det er en ganske fornuftig bil, jeg har fået lavet her. Skal vi lige have en close-up af det her. Det er folk er helt tosset med at kigge på det her. Wow. Nu når jeg alligevel er her, så kan man lige se den lidt tættere på her. Masser af fine klistermærker. Men jeg har planer med bilen, så de får nok ikke lov at blive ret længe. Ellers en super fed, detaljeret front. Og klar til lys. Jeg tror faktisk, den har allerede lys monteret, kan jeg se. Og der er også lys bagpå. Så det er en ting, man ikke skal bøvle med at trække nye ledninger og sætte lys i. Det er min absolut hadejob, når jeg skal lave biler. Det er, at jeg skal sætte alt det lys på. Men det skal jo til. Den er sgu fin, hva'? Lad os se, om vi kan få karossen af. Det var noget med, at der var sådan et fint kliksystem herude. Lad os se, om det virker. Sådan. Og der er lige nogle ledninger, der hænger fast her også. Så har vi en fin karosse her. Den virker rigtig lækker og solid. Godt bygget. Også en lidt tykkere Lexan karosse, end der er på min Gladiator, kan jeg mærke. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg var ude med Gladiatoren sidste dag, og jeg kan mærke, at Lexanen den er i hvert fald tykkere på den her. Så det er super fint. Der sidder simpelthen der er jo Spektrum elektronik i, og en 35 tons brushed motor. Og den får vi i hvert fald hurtigt pillet ud, fordi der skal en fusion i, selvfølgelig skal der det. Så kommer den med det her irriterende IC3 stik, og jeg kører ikke med det stik, så det stik det bliver i hvert fald også skiftet, inden vi skal ud og prøve. Der sidder simpelthen en lille servo her til at låse for dækfunktionen her. Den er åben nu her.
Så jeg tænker, at jeg ved ikke lige, om det virker her med håndkraft. Sådan, så låste den i hvert fald baghjulene. Og så kører det igen. Sådan ser det simpelthen ud. Der kommer også lidt nærmere billeder. Fine Super Swamper dæk her fra Roline. Og nogle lækre alustøddæmper her. Og der er også gevind på, så man kan justere kørehøjde her. Men den skal vi også have gjort noget ved. Jeg synes bilen er lidt høj, så jeg skal se om vi kan få den sænket lidt, inden den kommer med ud. Men super fin bil. Lad os lige kigge nærmere på, hvad der var i kassen her. Eller i posen. Der var batterierne. Og så er der noget batteriholder her, hvis man vil have et mindre batteri i. Der er lidt værktøj. Noget papirværk til, hvordan man connecter det hele. Det tror jeg da godt, vi alle sammen ved, hvordan man gør. Noget Spektrum reklame. En Quick Start Guide. Det tror jeg vist heller ikke, vi har behov for. Den viser simpelthen bare, hvordan man tænder bilen. Så er der manualen. Og der er jo alt, hvad man behøver at vide her i. Så er der klistermærkearket, hvor de allerede har været så flinke at sætte nogle af dem på. Det kunne nu godt have givet os valget selv, hvorfor nogen vi ville have på. Eller om vi overhovedet ville have dem på. Så er der simpelthen en masse fede små klistermærker med her. Det kan vi godt lide. De fleste af dem handler dog om Axial med Axials reklamer på. Man forstår dem selvfølgelig godt, det er lidt ærgerligt. Man kunne jo også bruge dem på andre biler end Axial. Og så er der Trail Gear klistermærker. Forfærdeligt grimme efter min mening. Så de kommer i hvert fald ikke på. Så det var lige en kort gennemgang her. Jeg har set, at den skulle være lidt bøvlet, den her at få på. Så lad os se, om det passer, eller om... Ja. Sådan, så lykkes det. Et smart system, men ikke super gennemtænkt. Men det findes der heldigvis allerede 3D-printede filer, som gør godt for det her. Og tro mig, om jeg ikke allerede har printet den. Et overview her over tingene lidt tættere på, så man kan se, hvad der følger med. På den fine SLT3 Spektrum. Og den fine Toyota. Det er længe siden, at Axial har lavet noget, der tiltaler mig. Men den her, den gør, så den bliver jeg lidt spændt på at se, hvordan den kører. Og hvad vi kan få gjort ved den, så vi kan få den gjort personligt.
Og jeg ved ikke, hvorfor jeg taler om mig selv i vi, men jeg regner med, at I ser med. Så I tæller med i den her video. Her tager vi lige et kig på trail gear udstyret, som er den her fine kofanger her. Så tager vi lige et kig på akslerne hernede. Akselhusene med TG logo på. De er ret lækre, og de ligner, at de kommer til at glide rigtig lækkert henover alt, hvad man nu skulle have lyst til at køre i. Den kommer med portalaksler. I sørme i begge sider. Det var sgu smart. Jeg ved ikke lige, hvad det her hvide snask er her, der kommer på her. Det var ikke noget. Og der er 3-links system i fronten og 4-links system i bag. Nogle rigtig lækre bundplader her, der bare glider hen over det hele. Ikke noget, der stikker ud nogen steder. Den er helt fuldstændig glat under bunden her. Det er virkelig lækkert. Og Trail Gear Rock Sliders, de er også rigtig glatte. Det er super lækkert. Modtagerkassen. Og super fede. Og her har vi mekanismen til at holde karossen her foran. Den bliver simpelthen slidet ind under her. Og der kan jeg lige så godt sige, der har jeg printet en ny version af den her, som er en lille smule kortere, som gør, at den er lidt lettere at få på. Så den skal i hvert fald også skiftes på et tidspunkt. Så er der lavet klar til en servo mere. Simpelthen hvis man vil have et servospil på. Det er skidesmart. Og der er der lavet, så den kan slide igennem med snorene eller kablet hernede og komme ud i fronten. Så har vi lavet den nye mekanisme her til at tage karossen af med, eller til at låse den fast med også. Skidesmart, og der har de simpelthen gemt ind i noget, der ligner en fuel cell. Så det synes jeg er rigtig smart. Der er virkelig tænkt over tingene her. Og en elastik til at holde batteriet. Og så har vi deres gearkasse her. Jeg håber ikke, den larmer for meget, for det synes jeg ofte Axel har tendens til. Så det bliver lidt spændende at høre, om den skræmmer alle dyrene væk i skoven, eller man kan få lov at gå lidt i stilhed. Jeg skal lige kigge på den her en gang. Rigtig lækkert bur. Stabilt over det hele. Godt samlet. Og det er endda muligt at tage nogle sektioner væk, hvis man ønsker det, da der er samlingspunkter flere steder. Så hvis man nu ikke ønsker bøjlen her eller her, så kan man fjerne dem. Der mangler en lille Toyota logo der. Og der er simpelthen lys og det hele her, det er skidesmart. Og buret fra den anden side. Og der er også kabler ud, så der er lys og det hele klar. Og der er simpelthen en nummerplade på os. Den tror jeg også godt man kan pille af, hvis man har lyst til det. Men det er super fedt med alle de små detaljer. Skal vi se om det lykkes at sætte karossen på med en hånd her. Der skulle være en eller anden fidus med at man trykkede den ned. Og så fremad her. Sådan der. Jeg tror det lykkes. Man skal lige lære hvordan det fungerer. Super fedt. Men jeg tænker at jeg vil få skiftet det der stik til batteriet. Og så lad os komme ud og se om den kan køre i lidt sten og lidt sand og jord. Så fik jeg fjernet garantien på den. Nyt stik. Det er bare midlertidigt. Den der skal selvfølgelig ud. Der kommer en Fusion i. Men vi tager den første køretur fuldstændig standard her. Lad os se om den kan dreje. Det virker sådan rimelig seriøst. Skal vi lige prøve at have lidt vægt på her. Trykker vi lige lidt ned på den her. Jeg vil sige, den trækker rimelig godt rundt, den servo der. Så
Jeg tror ikke, den bliver skiftet lige med det samme i hvert fald. Så lad os komme ud og lige tage en lille tur og se, hvad den kan. Nej, hvor fint. Lysene, de virker. Det er nice. Og det gør de også bagpå. Det er sgu fint. Nu har jeg et temmelig stort 3S batteri i her, og det første jeg lige bemærker, fordi batteriet ligger herovre i venstre side af bilen, det er, at man er nødt til lige at kompensere lidt for vægten her ved at spænde fjederne en lille smule op i den her side. For i den anden side, der har jeg dem altså skruet helt i toppen her, og her der skal de altså lige 1 centimeter ned, for at ellers så står bilen og læner sig let til den ene side, og nu står den lige, så det skal der findes en løsning på. Jeg tænker noget med batteriet skal ind og ligge på tværs indeni hen i fronten. Men det kigger vi på, når vi kommer i gang med at sætte fusion motor og sådan nogle ting i. Ja, men vi starter lige ude på testbanen her og ser om den kan komme op her af min lille bro. Og så kan vi lige samtidig teste om drag braken den dur. Vi prøver at slippe her. Den står på 100% lige nu. Og den ruller stille og roligt ned her. Det er jo ligesom det skal være. Så lad os se, hvad den siger over på den anden side. Den er nemlig lidt stejlere herovre. Det gør den så fint. Så tager vi lige en tur om min lille sø her, som er lidt en test for at se, om bilerne kan dreje skarpt og sådan noget. Og det fungerer så fint med overdrive og det hele her. Og jord, det klarer den også. Det er så fint. Så lad os lige kigge lidt på det her dig-funktion her. Det er cirka den venderadius, den har her. Så prøver vi lige at låse. Det fungerer også. Skal vi se, om den kan den anden vej også. Det er så fint. Det virker det hele. Kom ud i den her forladte grusgrav her, og så lad os finde nogle sten og se, hvad den her den kan. Ja, der ligger nogle sten her, så lad os se, se hvad den kan. Vi prøver lige om fra den anden side her også.
Super Swamper dækkene her, de tager bare godt fat. De rynker og det hele. Jeg kører 3S lige på her, og det her det er fuld gas. Se, vi har endnu en bunke sten her, vi kan prøve og se, hvordan den klarer. Det var jo det rene barnemad. Vi prøver lige en tur den anden vej også. Han har helt sikkert brug for noget vægt ude i fronten. Prøv lige at se en vinkel der. Det er godt nu, meget godt. Og det første styrt. Vi prøver det igen. Og den der Axial, den gør jo præcis det, Axial de altid har været gode til. Kravler hen over det hele, uden det store problem. What a beauty! Det er min lille fedkværn. Skal vi lige se, om den kan bestige den her bunke her midt i det hele. Det kunne den godt. Det må jeg ærligt indrømme, det troede jeg faktisk ikke, den kunne. Holder den jo fint. Axial på toppen. Så har jeg været ude og køre lidt rundt i grusgraven med den her. Og jeg kan lige så godt tage konklusionen herude. Dækkene, de er pissefede. De tager bare fat i det hele. De er dog lidt for store, efter min mening. De går imod karossen, når man drejer. De er lidt for bløde, faktisk. Så når man drejer, så trækker dækket helt ind under fælden. Det er jeg ikke så stor fan af. Støddæmperne, de er mega lækre. Lidt for tyk olie i, efter min smag. Karossen, mega flot. Bilen kører lækkert. En typisk Axial der, den knurrer en lille smule i gearkassen. Men det er der jo ikke rigtig noget at gøre ved. Så en Fusion motor vil helt klart hjælpe. Men standardelektronikken, den kører faktisk ganske fint. Så
frihøjden er fin, overdrive det virker, dig det virker. Den kørte over alle stenene, som var det ingenting. Så alt i alt, så synes jeg faktisk, at det er en ganske god bil. Og den får i hvert fald en thumbs up herfra. Tak fordi I kigger med. Hej hej. Ja, der kommer lige en lille ekstra opdatering. Jeg finder simpelthen ud af her, efter jeg kommer hjem fra turen, at bilen faktisk ikke har overdrive. Og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke bemærkede det, da jeg kørte med den. Jeg var nok en lille smule begejstret, tænker jeg. Men jeg tror simpelthen, der er sket en fejl fra fabrikkens side af, og min bil har ikke overdrive. Så jeg finder selvfølgelig en løsning på det. Så kommer der en opdatering sammen med næste video. Kan du lide de her videoer her, så husk lige at abonnere på kanalen. Det vil jeg blive super glad for. Vi ses derude.